Hej Bo. Hej. Tak fordi vi må komme på besøg. Selv tak. Vil du fortælle lidt om, hvad det er, du laver i den virksomhed her, Koldemor? Ja, vi er en virksomhed, som maler for andre virksomheder. Typisk virksomheder i træbranchen. Så savværker, møbelfabrik, træhandler og den slags. Og vi har kunder i hele Nordeuropa. I hvilke situationer har I sådan haft behov for personaleløsninger i form af vikarer eller rekrutteringer? Typisk i forbindelse med pludselige udsving i efterspørgslen, hvor vi har været nødt til at mande op med kort varsel. Det er den situation, vi oftest oplever at have brug for en vikarløsning. Men ellers ved sygdom af mere end en enkelt dags varighed, så vælger vi også at indkalde vikarer til at dække de pladser, der er folk syge på. Hvordan synes du samarbejdet har været med KVR Assens? Jeg synes, vi har haft et forbilledligt samarbejde. KVR kender os og ved, hvad det er for en type virksomhed, folk skal ud til, så vi er gode til at matche os med vikarer, der kan passe ind i vores rutiner. Så på den måde er det jo et forbilledligt samarbejde, hvor man kender hinanden og stoler på hinanden. Har du brugt rekrutteringsdelen også? Ja, det har jeg i forbindelse med ansættelse af mellemledere til produktionen. Har vi haft rekrutteringsforløb ved KVR og med god succes.